Det er noget, der gør nas. Ja, det er Jens, som vi mærker. Jens, som vi mærker. Og det er... Ja. Det er bedst i ja, det kan du se grine af. Fætter knopsparker, det skal du have nu. Nej, jo. Men jeg kommer til at grine lidt. Det er godt, når vi andre liger, hva'? Nej, det er sjovt, hva'? Det er slet ikke for det. Jeg griner faktisk ikke. Men... Jamen, så lad det være. Jamen, altså, det virker bare... Ja, så lad det være. Jeg vil da ikke grine af dig. Du skal ikke grine. Nej, men det var det. Det virker meget stort. Jeg tænker da, at det rykker lidt i armen. Ja. Det er da også lidt morsomt. Jamen, det er der mor. Det må du da give mig. Det er da lidt morsomt, at man ikke kan sluge den. Det tog sig helt af, men det kan godt være, at du ser sådan og måler lidt over den, du. Nej, nu er det lige. Fordi det er fint nok. Og igen, jo. Ja, det må man nok sige da. Ja, den lever man, det er, hvad man hører. Ja, men held og lykke med det der i hvert fald. Tak skal du have. Vi skal se, hvad vi kan gøre ved det. Det går ondt i armen, du. Ja, det gør det. Det er det bedste.